det gør det. Altså, det skal jo bare ikke være sådan, folk tror, de skal køre ind derude. Og... Du må da gerne parkere der, går i gang. Det er det ikke, hvor vi skal. Fedt. Nej, hvor er det der? Det er så hele dagen nu på... Og så står der. Vikkelsø, det var det eneste, jeg har kunnet nævne. Jeg har vågekund. Det er vågekund. Det er vågekund. Der er de jo almindelige vej, der var opstilling. Og det er fordi, du blandt andet er kommet lavbud i går. Det vil jeg altså ikke rigtig gå til. Der er nogle fag her også. Ja, hvad skal fag det? Jeg kan tænke på det. Jeg laver altså noget for. Det kan jeg klare med det smalspil. Ja, med sådan et par tynde drenge som os. Det er nogle bøller. Kul på i den ende her, så det. Ja, vi har været på det. Goddag alle sammen, og velkommen her til Odder Vormand Jagtforening. Vi er stolte over at være udnævnt til Årets Jagtforening. Først så vil jeg starte med at sige tak til de to personer, der har indstillet os i konkurrencen om at blive Årets Jagtforening. Tak for deres store arbejde. Vi har tidligere forsøgt, men nu lykkes det. Som nævnt før, og i vores alles medlemsblad, så kan vi alt. Dog undtagen bueskydning. Der er ikke en bane med sikkerheden i orden
lige her i nærheden. Derfor har vi ikke kunnet tilbyde det. Den anden ting, vi ikke kunne, det er vores regulering. Det kan vi ikke tilbyde til alle vores medlemmer. Vi er dog så heldige en gang imellem at blive indbudt personligt til regulering af ræve eller rovdyr på en ø herude i fjorden. En anden ting, der har vægtet højt i det her, det er vores ungjæger, nyjæger. Og unge og ny skal forstås på den måde, vi har jagttegnselever på 16 år, vi har jagttegnselever på 80 år. Derfor så er det svært at kalde dem ungjæger alle. Først så har vi jo, for at det her skal lykkes, 2 meget erfarne her, der sørger for at få folk igennem det her undervisning op til en jagtprøve. Og de gør det rigtig godt. Vi har et samarbejde med en skole, en efterskole herom, som har specialiseret sig i folk med læsevanskeligheder, skrivevanskeligheder. Dem har vi på holdet, og dem får vi med igennem. Vi ejer ikke selv en skydebane. Det låner vi os til. Lejer os til. Og her har vi de sidste 4 år fået prøve, eller undervisningen lagt, så det ligner en jagtprøve mest muligt. Vi går ikke tur med de her elever hele dagen, og så skyder til sidst. Vi går en naturlig jagtprøve. Men det er afstand, så det er med at skyde. Venter lidt, ændrer på figurerne, så går vi igen. Du skal have blader. Sideløbende med, at vi holder kursus i jagttegn, så har vores ungdomsafdeling, med vores formand i spidsen, arrangeret vildt slagte aftener heromme ved vores klubhus, hvor vi tager vildtet, at vi har nedlagt, med ud. Nu nedlægger vi ikke så meget fra januar til april, men vi gemmer så noget, vi bruger. Så vi får det ordnet, får det lavet på grillen, vi får lov at smage det. Ligesom for at lære de unge mennesker, der ikke har en jagt i baggrunden, at det man skyder, det kan man spise. Om foråret i jagttegnsæsonen har vi et loppemarked, og os der har meget tøj, der enten kryver, eller hvad det nu gør det her tøj. Vi kan give det eller sælge det videre til de nye mennesker, der skal i gang på jagtens vej. Når de unge mennesker har bestået deres jagtprøve, så er vi på skydebanen igen. Vi er ved at nå et antal på 8 instruktører tilknyttet foreningen her. Dels i havlgevær, dels i riffel, så vi kan hjælpe de unge i gang med begge sider af jagten. De sider af jagten. Under vores jagttegnskursus holder vi en lille seance, hvor vi arbejder i sikkerhed. På en dertil indrettet pæl bliver monteret et vikålshue med sikkerhedsbriller, så de unge kan se, hvad sker der, hvis du står for tæt på et havskud, hvis der afgives et farligt havskud. Det er en meget flot demonstration af, hvad der sker. I oktober har vi et godt samarbejde med nogle lokale jæger herude, hvor vi kan gå på en haretramp med de unge mennesker. Vi gamle er med uden våben, med vores hund, vores jagthorn, og følger dem en hel dag og viser dem fra, parolen om morgenen til paraden om eftermiddagen. Hvordan går vi på jagt bedst muligt? Moralen er heroppe, der er ikke nogen dårlige spørgsmål, der findes kun dårlige svar. Det er så dem, vi forsøger at undgå at give. Vi giver kun de gode svar. Vores sociale samvær har vi jo et knaldgodt klubhus til. Videoaftener, laserskydning, hygge med foredrag, både for unge og gamle. Ligeledes i januar tager vi de unge mennesker med på kokkejagt på Øjen herude i fjorden. Og igen er vi gamle med hund, horn og de gode svar på de gode spørgsmål. Vi hjælper de unge videre i jagtens færd. I dag har vi juniormedlemmer med i dag.
De står heroppe og hjælper køkkenet og baren. Det vil jeg ikke lige få øje på dem. De er her. I det hele taget så hjælper vi til, hvor vi bliver fuldt med. OCC dyrskud. Det giver vi en hånd med, hvis der er mangel. De sidste 2 år har vi sammen med Nordfyns Turistbyrå hjulpet med ture til Vikkelsø. 3 aftener, hvor vi står for gourmet-måltid. I år har den stået på vildsvin. Cirka 100 mennesker har været med. Det får vi meget stor ros for. På kagebæltet i Otterup er vi med i gågaden, og igen der tager vi vores vilde svin med. Vi giver smagsprøver, hvor vi snakker med dem, der nu har lyst til at vide noget om jagt. De unge mennesker bruger vi meget på Fjordens Dag. De serverer vildt supper og grillspyd igen. Her er det ungdom, vi har fremme i forreste linje. Dog har vi et par aktive jæger og madspecialister med til at bidrage eller vejlede. Der er altså kø det meste af Klempbjerg rundt, når vi går i gang. Specialister, det er de. Vi er en 16-17 mand, der mødes her. Hvad er vi? 8-10 gange om året. Så laver vi vildt med mad. En 3-retters menu. Hvad er vi? En 14-17 mand. Og vi starter 17.59 og er færdige 21.39, der er der ryddet op, og vi går hjem. Nogle har så fået udstukken ordre til, at næste gang så står de for det og laver menuen. Som mange andre, så er vi jo så repræsentanter både i Hjortelag, i JKF og i kredsen. De 25.000 kroner, der fulgte med her den 15. juni, de er så kommet i arbejde. Ordstor holder ved nogle af dem. Så nu kan vi gå tørskoet fra det gamle klubhus til det nye klubhus. Vi har ikke brugt alle pengene her. Og de sidste kommer også ud af arbejde. Sidst vil jeg gerne bede jer alle sammen om at gå forbi inde ved vores bord her, der ligger vores gæstebog. Den blev startet i 2010, da huset var færdigt. Med indskrivning af, hvem de vise ord til os, og hvem der har været med heromme i vores arrangement. Men velkommen til alle mand. Det var ordene fra min side. Man hører, hvad de laver, så er der grund til det. Og som formand for Damasjæreforeningen, så føler jeg mig egentlig også stolt over at have en forening i organisationen, som jeg er. For det helt afgørende led, der er i vores forbund, det er jagtforeningerne, JKF'erne og kredsene. Og de tilsammen gør jo ryggraden i vores forbund. De har hver deres funktion, og de gør hver især et fantastisk stykke arbejde. Vi har hørt meget om det her. Nu vil jeg ikke forklare JKF'erne og kredsene, men jeg vil sige, at jagtforeningerne, det er lændevivlerne, der bærer det hele. Og uden deres eksistens og udvikling, så har vi ikke et ordentligt forbund. Derfor er årets jagtforening en hyldest til alle vores knap 900 jagtforeninger i Danmark. Når vi udpeger en vinder, så er det for at have en rollemodel, et forbillede til efterfølgelse for andre. Hovedbudskabet for mig er i dag, gør ligesom Otterup. For her i Otterup, der gør jeg det til topkvarter. Næsten hele vejen rundt. Det var selv omkring et par punkter. Fordi når jeg siger næsten, så er der ingenting negativt i det. Tværtom. Jeg vil sige, det er positivt, at I er så klar over jeres egne muligheder og begrænsninger. Det I vælger at gøre, det gør I målrettet og til absolut topkarakter. Det betyder også enkelte fravalg, som f.eks. bueskydning, som I nævnte. I min verden, der er det god ledelse af en forening, når I ved, hvad I kan, og det I gør, det gør I godt. Jeg vil også fremhæve det eksempel, som du også var omkring jeres arrangement på Vikkelsø. Det
det så jeg her forleden nogle billeder fra, og hvor jeg kunne se, at I gjorde det rigtigt for turisterne derovre, som I havde med. Det var tydeligt at se, at de gæster, de var glade. De fik sig en rigtig god oplevelse. Og I har også grund til at være stolte over den indsats, I går derovre. Ja, rygterne siger også, at I fik så meget ros, I kunne gå på vand hjem fra øen, uden at kunne tage færgen. Det er 5. gang, vi uddeler prisen for Årets Jagtforening. Og alle gange har det været i Jylland indtil nu. Så det er selvfølgelig også en glæde at se, at den kommer andre steder hen i landet. Og se, at det var Fyn, der vandt. Nu fejrer vi Fyns guld for første gang, og det er der rigtig god grund til. I er de bedste i år. Men hvis jeg kender kredsformanden her på Fyn, så vil han sige, at det bare er naturligt. Og til næste år igen, der vil det være en jagtforening på Fyn, der vinder igen. Det jeg ved, det er, at der er masser af gode jagtforeninger i hele landet, som hele tiden gør en fantastisk stykke arbejde, som jeg også i dag vil rette en tak til dem. Men Otterups og Omegns Jagtforening i år, der er I årets bedste. Og I kan med rette kalde jer Årets Jagtforening i 2013. Hjertelig tillykke. Som formand for medlemsudvalget, og dermed også formand for Årets Jagtforening, så er det også en fornøjelse at komme til Fyn. Jeg har samtidig drillet jeres kredsformand og også jeres HB-medlem med, at Fyn det er et stykke jord, man kører henover for at komme til Sjælland. Og så var det det. Sidste år stod jeg et eller andet sted på Fyn og uddelte naturprisen, og nu skal jeg også stå her og uddele Årets Jagtforening. Arne og Kai, I må være stolte. Og jeg kan bare sige, at det går ikke ondt, det her. Men nu har I fået det. Det vender vi tilbage til. Jeg vil også sige, at Fyn har været et område, jeg er kommet rigtig meget i for 35-40 år siden. Det er aldrig fortalt Kai og Arne. Men det er rent faktisk Skostrup, Bogense og Otto har været områder, hvor jeg opholdt mig i min sommerferie som helt ganske ung. Da jeg gik rundt nede på stranden og badede, der havde jeg nok ikke troet, at jeg skulle stå her i dag og udrække og overrække Årets Jagtforeningspris. Men det gør vi. Otterup, de kan det meste, men vil gerne gøre mere. Det er overskriften på artiklen i augustnummeret af Jæger, og det siger faktisk det hele. Kriterierne for Årets Jagtforening, de ændrer sig fra år til år. Vi tilpasser og justerer i medlemsudvalget, som vi nu synes, og kigger på, hvad der er oppe i tiden. Som jeg ser det, så er det ikke tilfældigt, at det er Otterup, der vinder i år. For i år, så var det, hvis jeg må sige det på den måde, de klassiske jagtforeningsdyder, der var i højsædet. Kommunikation med medlemmerne, aktiviteterne for medlemmerne og relationer skabt af jagtforeningen, der har været særdeles meget fokus på. Det er ud af den gamle sandhed om, at det er aktiviteter og tilbud, der tiltrækker medlemmerne og relationerne, der fastholder dem og gør dem loyale som medlemmer. Formand for det bedømmelsesudvalg, der arbejder meget flittigt og seriøst i næsten 8 timer i streg for at finde frem til jer som vinder, så må jeg sige, at jeres jagtforening for det første er enormt god til de klassiske jagtforeningsyder, der netop er kommunikation, aktiviteter og relationer. For det andet så har I en regulær ungdomsafdeling til at sørge for, at der til stadighed er fokus på de nye og unge jægere. I har sågar i forlængelse af det en mentorordning. Det giver stor respekt. For det tredje, så har I faktisk oprettet en fond, der giver medlemmerne mulighed for at søge natur- og vildtplejemidler. Jeg må tilstå, også det giver respekt og forhåbentlig et tiltag til andre foreninger om, at her er en god idé, som de kan bære fra det her projekt ind i deres egen forening. For det fjerde, så er jeg heller ikke bange for at gå nye veje og prøve ting af, der måske inden de starter op, havde en fornemmelse af, at det her kunne måske gå hen og give lidt småproblemer. Eksempelvis jagtgudstjenesten i marts. Det blev en stor succes, men det kunne have været endt med en masse debat omkring kirke, religion og alt, hvad man nu blander sammen omkring jagt, jæger og det at slå ihjel. Men det lykkedes, og I havde et fantastisk godt arrangement. Sankt Hans fejres også med fantastisk mange besøgende. Jeg har hørt tallet 800 til 1000 personer. Der er mange små landsbyer, der kunne misunde jer.
Ligeledes så har I gode og vellykkede arrangementer med Turistforeningen, hvilket også er et godt eksempel på, at I gerne vil prøve nye idéer for at komme af og komme ud og være i nærkontakt med jeres lokalsamfund. Jeg har rigtig mange flere ord og superlativer til jer, men tiden tillader det ikke. Fordi jeg tror, der er en enkelt eller to mere, der vil lade med noget godt. Jeg håber og tror på, at I ved, hvorfor vi valgte jer. Jeg er faktisk slet ikke i tvivl om, at I ved, hvorfor vi gjorde det. I har været med, I har oplevet nogle år, men det var så i år, det skete. Vi har nogle gaver med, det hører sig jo til. Blandt andet noget beklædning til bestyrelsen. Og der skal vi sådan lige kalde jer frem en af gangen. Og så skal vi have klædt jer rigtig godt på. I ser fornuftige ud i forvejen, men vi tror på det her, det gør lidt mere. Derudover så har vi 2 messingskilte med. Det ene skal på klubhuset udvendigt, og det andet det sætter vi indvendigt. Og det finder vi lige et par prominente personer, der kan hjælpe os med at skrue i. Det er altid en stor chance, fordi hvem knækker skruen, og hvem ridser skiltet og alt det der. Men det tager vi lige om lidt. Vi skal have bestyrelsesfolket op. Der var Emil. Og der er noget med, vi mangler. Hvem har vi der, Claus? Henrik. Jens. Og Lars Gording. Og Lars Olsen. Ja, det var sådan. Claus. Når lejligheden er her, så vil jeg selvfølgelig også lige gerne sige et par ord fra kommunal side. Når flaget så flot er hejst i dag, så er det selvfølgelig fordi, der er noget at fejre. Der er så fornemt at fejre, som at årets jagtforening 2013 er her i Otterup. Det er i sig selv en bedrift, og når man hører om, hvilke aktiviteter, der ligger bag denne hæder, så forstår man det jo til fulde. Jeg vil ikke nævne alle de aktiviteter, for det synes jeg, blandt andet formanden så fornemt redegjorde for i hans tale. Men der er ingen tvivl om, at selvfølgelig er der mange jagtrelaterede ting, der udspringer her fra klubhuset af, som jo i sig selv var en kæmpe bedrift at få op at stå, med så mange frivillige kræfter, der har lagt en kæmpe indsats i at få så flotte rammer. Det fejrede vi for nogle år siden, og det var også en bedrift, der vakte stor respekt og anerkendelse rundt omkring. Det jeg måske vil nævne som noget, som jeg i hvert fald ikke som, nu er jeg godt nok jæger, men ikke som jæger ser som en kæmpe styrke for jer, det er, at I gør så mange ikke jagtrelaterede ting. Det vinder en kæmpe respekt rundt omkring, hvad enten det er Sankt Hans festen her, og jeg vil godt til at sige, at der har været over 1000 deltagere flere gange. Det er de arrangementer, I holder på Vikkelsø sammen med Nordfyns Turistforening, eller det har været den familiedag, som I har afholdt her flere gange. Når jeg nævner det som noget, der er så vigtigt for en jagtforening og for jagten som helhed, så er det fordi, at man på den måde kan vise, at det at gå på jagt, det er altså andet end at gå med en bøsse og nedlægge noget vildt. Det kan jo synes så indlysende for os, der er jægere. Jamen selvfølgelig går man på jagt og nedlægger noget vildt. Men vi ved jo, at om end der ikke lige frem flyver færre jagttegnsindløsere årligt, så bliver der desværre færre, der har den der naturlige forståelse af, hvad jagt det i grunden er. Og derfor er det så vigtigt, at der er en jagtforening som Otterup, der så på så fornem vis fortæller,
at det at være jæger og det at mødes her i klubhuset, ja, det handler altså om meget andet end lige nødvendigvis at gå på jagt. Og at de så til med også kan dele det med så mange andre mennesker, jamen det gør selvfølgelig, at mange får en positiv oplevelse af jægerne, og I får skabt nogle rigtig fine aktiviteter. Blandt andet det, at Turistforeningen kan lave sådan et samarbejde med jer, betyder jo dels noget for Turistforeningen, men det betyder også noget for de turister, der kommer her. Og det er jo formentlig mange, der ikke har noget med jægere til hverdag at gøre, men at de får en oplevelse af, jamen hov, her var det rent faktisk en jagtforening, der påtog sig et stykke arbejde, og på den måde også kunne vise, at det at være jæger, det handler altså om meget andet end det, jeg nævnte før. Så rigtig stor anerkendelse og ros for jeres arbejde, og et stort tillykke med det endnu en gang. Og ønsket om, at der fortsat må udspringe rigtig mange dejlige oplevelser her fra klubhuset her i Otterup. Skal vi ikke råbe et hurra for jagtforeningen? 3 korte og så et lidt længere. Otterup og omegns jagtforening. En længe leve! Hurra! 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 Så er der lange! Hurra! Jeg vil gøre det meget kort. Som rådbestyrelsesmand her på Fyn føler jeg mig meget tiltroet af lige at kommentere lidt på mine kollegaers vegne også. Og Leif Bak har jo på glimrende vis argumenteret for det. Nu har det jo 4 gange gået til jyderne, og jeg har jo sådan i min desperation også i, hvad fanden skal der egentlig til for at få den her jagtforening helt op. Og jeg var faktisk henne her i juni måned. Hvis ikke det lykkes den her gang, så måtte det jo være et spørgsmål om, hvem der er formand for bedømmelsesudvalget. Men så langt nåede vi ikke, og derfor så er jeg selvfølgelig også meget stolt over, at I er kommet i betragtning den her gang. Og det knyder et stort ros. Jeg har fulgt jer gennem flere år, og blandt andet med det der klubhus, som har været meget stort anliggende for jer. Det ved jeg. Det kræver masser af hårdt arbejde. Og der er en dygtig bestyrelse og masser af frivillige folk. Jeg synes også, man skal rette en opmærksomhed i forhold til tidligere formænd og tidligere bestyrelser, som har drevet det her forud også. Og det synes jeg også, det fortjener en opmærksomhed ved den her lejlighed. Så tillykke til dem også. Aktivitetsmæssigt. Jamen, jeg læste jo Stiftstidende i går, og der var en meget glimrende beskrivelse af alle jeres aktiviteter på forskellige vis. Og jeg ved ikke, hvor formanden nu begynder at smile hen. Men i hvert fald, der er en meget glimrende beskrivelse af alle de flotte aktiviteter. Men der er jo også lidt udfordringer i, hvad der skal til for at få det til at gå, også især blandt ungdommen. Og nu får I mig altså ikke til at citere, hvad der står i linjer, Lennart. Men når de unge bliver lidt mere friske på det, kan man så sige, så bliver det jo lidt mere holden her i foreningen. Det var stort til det, der stod. Ja. Men jeg har ikke regnet med, at en journalist fra Stiftstidende kunne gå ned. Men jeg har haft en meget frimodig snak, kunne du høre på det. Du må søge, ja. Men ellers igen tillykke med det hele, og jeg er i hvert fald meget stolt over, at det gik her til Fyn. Det er velfortjent, og jeg tror også, det potentiale, I har i jer, kan blive drevet meget vidt, og jeg tror, at borgmester Morten Andersen var lidt inde på det. Den integrering, I har her i kommunen omkring jeres aktiviteter, udover jagt, det er meget vigtigt, og det er også den, der skal fremhæves til den her lejlighed. Tillykke med det. Jeg føler også træt til at sige et par ord, og det første er selvfølgelig tillykke. Og som Kaj sagde, det har været længe undervejs. Og du sagde i grunden og fornuftigt for en gang skyld, Kaj. Det er ikke kun den bestyrelse, der sidder i dag. Og nu har jeg, dem der ikke kan lide mig, siger, at jeg har været med i det game her i 3 generationer. Det har jeg så lige klart. Men jeg kan jo se, når jeg kigger mig lidt omkring, der står jo nogle mennesker, som virkelig har lavet et stykke forarbejde for jer. Det er ikke kun jeres fortjeneste, det er også nogle af dem, som står derovre bagved. Så stort tillykke. Og sidste år fik vi jo naturprisen til Fyn. Der sagde jeg, at Fyn er fin, og fangen er i front. Og hvad skal jeg så sige i år? Jeg skal vel sige, at Fyn er fin, Otterup er på toppen. Men hvad skal jeg så sige til næste år? Det kommer jo. Det kommer jo igen. Det er vi klar over.
Jeg kunne selvfølgelig have startet båndoptageren og begynde at sige en hel masse af det, som de andre har sagt. Det vil jeg ikke gøre, det vil jeg spare jer for. Jeg vil bare sige endnu en gang tillykke, og det glæder mig virkelig, at det lykkes for jer i år. Så jeg mener, de kan godt tåle lidt hurra mere. 3 korte og en dublet. Otterup Jagtforening, længe leve! Hurra! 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 Døren op, kan de ikke se det? Skal jeg brække, så skal I få lov at skrue. Hvor siger døren? De siger døren, den er billigere beklædning. Hallo, hallo. Nej, men det er fordi, jeg selv har haft sammen med. Jeg kan give os ned. Skal vi ikke give os ned her? Den kan køre. Det er mere, at den ikke siger... Jeg siger, det koster 15 for fjerne nyt. Nu er ikke alt det der. Ja, den har fandt. Så skal man ikke gå over i. Kender du fra andre steder? Så skal man få den til at passe som der lige leg. Jamen, det holder formanden. Sådan der, hvis jeg sætter det. Ja, så der er ikke 3 i de 2 sidste. Dem skal jeg have. Fik et helt hus, så får det. Næsten så i huset, jeg plejer at være sådan. Skal vi ikke lige smide det? Så! Jeg brækker lige. Nu ser vi den frem med igen, for så får det galt på næste. Jeg svinger lidt bagud. Jeg tager helt vildt. Det der skal være lidt dybere, det er til Morten, det sidste ben. Må jeg bede med? Nej, åbenbart ikke jo. Åbenbart ikke jo. Det er jo så lige det. Øj! Det er flot for hinanden. Jeg kan vel tage lidt af skilten. Jeg skal tage lidt af skilten. Nej. Nå, nu er du færdig for. Nu er der ikke noget at gøre. Du hurtigt rejse. Ja, men det er fint. Jeg ser ud til at sætte det til at mangle af det. Sådan. Tak. Så